har i mange år haft 8 kostråd fra Forbrugerstyrelsen, men det er på det seneste blevet ændret, så i dag er der 10 kostråd. Og det er netop de 10 kostråd, vi skal tale om i dag, og det vil vi på baggrund af, at Stine Junge Albrechtsen har lavet en bog, og derfor siger vi velkommen til Få 10 kostråd med på menuen. Og jeg vil også gerne sige velkommen til dig, Stine, og tak fordi du ville komme. Ja, det var så lidt. Hvad er det nye med disse her kostråd? Jamen det nye kostråd er egentlig, at man har ændret lidt på strukturen. Man kan sige, at først og fremmest så har man fået kostråd, der handler om at spare på det røde kød. Det røde kød, det er alt fra firebenede dyr. Så det vil være en besparelse på oksekød og svinekød og lammekød, hestekød, hvis man spiser det. Hvor man har sagt, at det er 500 gram om ugen. Så det er altså sådan et halvt kilo kød, man må spise per næse per uge, svarende til, at man får det 2-3 gange til aftensmaden. Så er der kommet et helt nyt kostråd, der handler om salt, så vi skal til at spare på saltet. Det har altid været et godt råd, men det har ikke været en del af de officielle kostråd i mange år. Så det er også nyt, at vi skal tænke over saltindholdet i vores mad. Og fedtet. Og fedtet. Det har altid været et råd, at vi skulle spare på det mættede fedt, men nu har vi lavet, før hed det bare spare mættet fedt, nu er der kommet nogle specifikke råd, hvor man både siger, at det skal være maks 500 gram af det her røde kød, som jeg sagde før, det er det ene af dem, og så er det også noget med at vælge, at man tager de flydende fedtstoffer frem for de faste fedtstoffer, og så er man meget opmærksom på sine mejeriprodukter, det vil sige mælk og ost, at det selvfølgelig også skal være mæret. Ja. Det var sådan lige indledningsvis, fordi jeg havde tænkt mig, at vi lige skulle prøve at gennemgå de 10 kostråd. Og det første, det hedder jo spis varieret, spis ikke for meget og vær fysisk aktiv. Man kan sige, at de her 10 kostråd, det er egentlig struktur i, at der er et overordnet moderkostråd, kalder man det. Så det her, det er vel egentlig en generel leveregel at sige, at for de fleste af os ville det være en god idé at spise varieret og ikke for meget. Så det er egentlig den hat, som alle de andre kostråd passer ind i. Så kostråd nummer 1 er en anbefaling, og så de 9 andre kostråd, jamen det er så konkrete handlingsrettede budskaber til, jamen hvordan gør man så det her? Og det der, spis ikke for meget, kan du ikke lige præcisere lidt omkring det? Jo, men det handler selvfølgelig om portionsstørrelse, ja. Og det handler også om, hvem vi er. Sådan meget firkantet kan man sige, at mænd skal spise lidt mere end kvinder, fordi mænd har en højere muskelmasse, og de er lidt højere, så de vejer mere. Og hvor meget vi kan tillade os at spise per dag, jamen det handler om vores alder, om vores vægt, om vores højde og vores fysiske aktivitetsniveau. Sådan en almindelig portionsstørrelse, jamen det vil jo så også afhænge af, om man har et højt aktivitetsniveau eller et lavt, men hvis man er sådan gennemsnitlig, det vil sige holder sig til anbefalingerne om at være transportaktiv, gå når man kan og tage trappen og ikke sådan dyrker motion på højt plan, jamen så vil jeg sige, en almindelig portionsstørrelse er at bruge Y-tallerken. Y-tallerken, det er en almindelig middagstallerken, hvor man forestiller sig, at der er tegnet et Y på den. Og det, der skal ligge i den øverste del i de 20%, det er kødet. Så det vil være et størrelse kød, hvor man kan bruge sin hånd. Hvis det er en kyllingefilet, jamen, så vil jeg sige, så var det sådan på størrelse med en håndflade, en 120-140 gram. Og hvis det er bøffer eller frikadeller, så knytter man næven, og det vil være den samme mængde, men den er selvfølgelig lidt højere end kyllingebrystet. Så sådan en 125-150 gram kød, fisk eller fjerkræ. Og så et par 100 gram grønt, og så må man også gerne spise stivelse. Der er så mange, der er bange for kartoffel, ris og pasta, men det må altså også fylde 40% af tallerkenen. Og det vil måske være 4 kartofler på størrelse med et æg, eller et par deciliter ris eller pasta. Ja. Så siger man, det næste, spis frugt og mange grøntsager. Og der har man jo længe hørt om det der spis 6 om dagen. Kan du ikke sige lidt om det? Det er faktisk det samme. Man har bibeholdt, at det skal være 600 gram frugt og grønt, men man har ændret formuleringen. Før hed det nemlig spis frugt og grønt hver dag. Men nu siger man spis frugt og mange grøntsager. Og det er fordi mange fejltolker, der tænker, at det må være 6 stykker frugt om dagen. Og det er det ikke. Det er frugt og mange grøntsager. Så frugtmæssigt, jamen, der vil det svare til 200 gram. 200 gram, det er faktisk den her klase vindruer, som jeg har liggende her. Eller hvis man bruger sin hånd, så er det at sige, at det er sådan 2 gode håndfulde. Det er altid spiselig del, vi snakker, så selvfølgelig skal man ikke spise æblestængel eller bananskrællen. Så det er 200 gram spiselig del, det vil være den her mængde frugt. Jeg har også lagt 200 gram i grønt, det vil være sådan 2 gulerødder her, og det vil være den mængde, som et barn skulle spise, fordi børn skal spise lidt mindre end voksne. Så det her, det er altså 400 gram, så det er det her plus 2 gulerødder mere, eller plus et halvt hoved broccoli, det vil være 600 gram frugt og grønt. Nogle dage mere og nogle dage mindre. Altid på en længere periode. Vi kan jo ikke nå de 10 kostråd hver dag. Så hvis man på ugentlig basis i gennemsnit spiser 600 gram frugt og grønt, svarende til 6 gode håndfulde, så er det en rigtig god tommelfingerregel. Men det er også noget med at få det ind i kosten, ikke? Bestemt. Det er jo svært, hvis man skal sidde og spise 6 store gulerødder hver dag. Så jeg tror, at det handler om at få det ind i dagens måltider. Og sige, jamen, hvis man nu laver en havregrød om morgenen, jamen et par friske jordbær ovenpå, eller en halv banan, så har man da startet godt.
Og til frokost også tænk i, at man kan bruge grøntsager som pålæg. Altså bruge avocadoen og kødpålægget i stedet for smøret. Eller pynt godt med agurker og med peberfrugter. Man skal helst vælge de grove grøntsager. Og de grove, jamen, så er vi tilbage i, at det er rode frugter. Så det vil være sådan noget som gulerødder, eller kål, eller løgplanter. Så gerne de grove grøntsager frem for de fine, som vil være salatgrønt. De indeholder færre fibre jo. De indeholder færre fibre, så det handler altså om at blive mæt og at få noget, tarmen kan arbejde med. Ja. Det tredje, det er at spise fisk. Det tror jeg er den, som de fleste har svært ved. Det er i hvert fald, når man måler på, om danskerne gør, som vi siger, jamen, så er det det kostråd, de fleste har svært ved at få ind i deres hverdag. Det er ret meget, vi skal have. Det er 350 gram om ugen, og 200 af dem skal helst være fed og 150 mager. En fed fisk, jamen det vil være en laks, eller det vil være en sild, eller det vil være hellefisk. Og de magre fisk, jamen det vil være en tunfisk eller torsken. Man må sådan set spise det frisk, og man må spise det frossen, og man må spise det på dåse. Og der er så mange, der bekymrer sig, må jeg spise makrel i tomat? Det er jo en dejlig fed fisk, men skal jeg ikke være bange for, at der er sukker i tomatsovsen? Nej, det er meget bedre at spise makrel i tomat, end det er slet ikke at spise fisk. Men så med alt andet er det der med variation vigtigt. Så nogle gange skal det være fede fisk, nogle gange skal det være mere, simpelthen for at få forskellige næringsstoffer. Jeg tror, at mange ikke er klar over, at fisk er helt unikke. De har nogle næringsstoffer, som intet andet har. Ja. Så de har et højt indhold af D-vitamin. Det mangler de fleste af os. Ja. Og så er der jod og selen, og det er ikke noget, vi finder i oksekød eller svinekød. Så altså hellere lidt fisk end ingen fisk. Og jeg synes ikke, at man skal begynde at sige, at jeg kan slet ikke lide det. Man må prøve sig frem. Det kan være, at man kan lide torskorm. Det kan være, at man kan lide fiskefrikadeller. Ja. Så hellere lidt end ingenting. Ja. Og så kombinere det både til middag og frokost. Helt sikkert. Ja. Så den kampagne, der hører til det her kostråd, hedder 2 gange om ugen. Ja. Og det er en rigtig god hjemmeside. Der kan man få inspiration til at få mere fisk ind i hverdagen. Primært til hovedmåltiderne, men til frokost vil det være fint. Hvis vi skal prøve at snakke portionsstørrelser igen, jamen, så er 350 gram, det vil svare til, at man fik det som pålæg 11 gange om ugen. Ja. Så altså 11 halve skiver rugbrød med fiskepålæg er nok, hvis slet ikke man spiser det til aften, ja, og ellers 2 gange til aftensmad. Ja. Der er muligheder nok. Det er der. Og så er der det fjerde, vælg fuldkorn. Og det er det, man har ændret fra tidligere kartofler, ris og pasta. Ja. Kan du lige sige lidt om det? Det er rigtig sundt for kartoflen, fordi den er røget fuldstændig mellem kostrådene. Fordi kartoflen er jo i princippet ikke en grøntsag, men det er heller ikke fuldkorn. Så der er rigtig mange, der bliver forvirret og siger, betyder det, at vi ikke må spise kartofler? Det gør det ikke. Fødevarestyrelsen anbefaler faktisk, at vi spiser flere kartofler, end vi spiser ris og pasta, fordi at kartoflen er rig på B-vitamin, på fibre, så den er stadig en rigtig vigtig del af vores kost, selvom de fibre, den bidrager med, ikke er fuldkorn. Så i det her kostråd, der handler det om at spise det hele korn. Vi behøver ikke spise hele kerner, men hele kornet skal indgå i produktet. Så det kan sagtens være malet til mel, der skal bare stå ordet fuldkornsmel, eller også skal man kigge efter et mærke. Ja. Jeg kan prøve at vise et morgenmadsprodukt her. Jeg ved godt, det står lidt småt, og det er bare en prøvepakke det her. Men det, vi leder efter, det er det her lille bitte orange mærke, der hedder fuldkornsmærket. Det, der tit kan stå på pakken, på bagsiden for eksempel, kan være, hvor mange gram fuldkorn får man ved at spise en portion. Fordi 75 gram er svært at tælle til. Det er det, vi skal have per dag. Det er nemt, hvis det er et riskorn eller hvis det er et havregryn, for så er 1 gram lige med 1 gram fuldkorn. Men hvis det er sådan noget produkt her som havrefras eller pasta eller et morgenmadsprodukt, så er der jo flere ingredienser i. Så er der vand, så er der sukker, så er der salt, og så falder fuldkornsindholdet. Så med mange af de her morgenmadsprodukter, jamen der vil måske kun 50 eller 60% være fuldkorn, og derfor skal man så spise 100 gram for at få 50 gram fuldkorn. Det er det her kostråd, der har rykket mest. Så hvis man måler på, jamen hvad var det bare tilbage i 2008, hvor man målte sidst, jamen der fik omkring 30% af danskerne fuldkorn nok. Og faktisk her i morges hørte jeg, at nu var vi oppe på 63%. Så der er altså rykket rigtig meget på det her med fuldkorn. Og specielt det der lille mærke gør forskellen, for det gør det nemmere. Ja, det vil jeg også sige. Det gør jo nemmere for forbrugerne, altså man bare lige fokuserer på det der. Nemlig. Og det kan man roligt gøre og have sådan en god ret. Ja, og man kan sige, hvorfor skal man vælge fuldkorn? Jamen det skal man, fordi fuldkorn, de har flere vitaminer og mineraler. Når vi laver almindeligt mel, så fjerner vi alle skaldelene, og det er synd, for det er der, det sidder. Der sidder B-vitaminerne, der sidder fibrene, og så mætter fuldkorn mere. Det suger væske ned i vores mave, så det udvider sig, og det gør altså også, at vi får bedre mæthed. Mange står hele tiden og tænker, jamen skal jeg ikke fjerne alle de der kulhydrater, hvis jeg gerne vil holde den slanke linje? Nej, men der skal man vælge de rigtige, og der er fuldkorn de rigtige, fordi de giver en god mæthed og masser af næringsstoffer. Hvad med rugbrød? Rugbrød er jo også fuldkorn, men det er igen det med, at der er flere ingredienser end bare rugmel. Så en skive rugbrød, sådan en helt almindelig skovmandsskive, den vil veje 50 gram. Der er 25 af det fuldkorn.
Så 25 gram fuldkorn per skive, hele skive rugbrød. Så man skal altså spise 3 runder med rugbrød, så har man sine 75 gram fuldkorn. Ja. Hvad vil du sige om det der morgenmadsprodukt? Nu står der rugfræs, så tænker jeg på havregryn. Ja, det er klart, at jo renere vi spiser det, jo flere fuldkorn får vi. Så havregryn har selvfølgelig højere indhold end rugfræs. Men jeg vil stadig sige, at variation er også vigtig. Så nogle gange har man måske lyst til noget, der knaser lidt, eller man har lyst til noget brød i stedet for. Og det synes jeg sagtens, man kan vælge, bare man går efter mærkerne, at der er fuldkornsmærket på og nøglehulsmærket. Ja. Nøglehulsmærket er egentlig til det første kostråd, vi snakkede om, fordi nøglehulsmærket hjælper os i den her jungle af kostråd. Når man vælger noget, der er nøglehulsmærket, så er det det bedste valg inden for en kategori. Så det er altså noget, der er fedtfattigt og sukkerfattigt og saltfattigt og fiberigt. Så der har man ret mange kostråd samlet i én anbefaling. Ja. Så det er et fremskridt med hensyn til deklarationer, det er det. At man har fået de to der? Ja, man er fri for at have læsebrillen frem og skulle nærlæse, hvor mange fibre eller proteiner der er. Nu kan man gå efter nøglehulsmærket ja. Og fuldkornsmærket. Så det femte kostråd, det siger, vælg mært kød og kødpålæg ja. Og i de rette mængder. Og det, der er jo så udfordringen her, er, at vi har 3 kostråd, der handler om det samme. Fordi som du sagde indledningsvis, jamen, det handler rigtig meget om at spare fedt, og specielt det mættede. Det mættede fedt, det er det, der kommer fra dyrene, så det er det, vi skal holde igen med. Fiskene stadigvæk adskiller sig, så selvom de er dyr, så har de altså umættet fedt, og derfor har de også fået et kostråd for sig. Så det med at vælge mært, jamen det handler om at vælge ting, der har mindre end 10% fedt, så altså under 10 gram fedt per 100 gram, fordi det er fra dyrene, vi gerne skulle spare. Det med det røde kød, som vi også snakkede om indledningsvis, jamen det betyder jo, at vi godt må spise mere fjerkræ. Så hvis man skal til at lave sin ugemenu og sige, jamen, hvordan søren gør jeg det efter de 10 kostråd, jamen så spiser man oksekød eller svinekød eller lammekød 2-3 dage om ugen, 1-2 dage med fisk, et par dage med fjerkræ, og så ville det være rigtig fint også for at få sine 600 gram frugt og grønt, hvis man tog en kødløs dag. Så man sagde, at i dag spiser vi kartoffelporresuppe med noget groft brød til, eller en tomatsuppe, eller en rigtig, rigtig fyldig salat, hvor man bruger nogle af de grove grøntsager. Og så kan man bruge en lille smule kød til, i stedet for at det er kødet, der er hovedspilleren i måltidet. Er der noget med tilberedningen, der kan være hensigtsmæssigt, hvis man skal have nogle sunde vaner? Ja, i hvert fald så skal man passe på med at stege tingene for hårdt, fordi generelt sådan de her sorte stegeskorper, det er ikke noget, der er specielt sundt for os. Så altså bagt eller kogt er i princippet en mere skånsom tilberedningsmetode. Men igen er det vigtigt, hvis man koger ting, at man ikke koger det i kæmpe mængder vand, for så går der nogle af næringsstofferne tabt. Så altså hvis vi skal stege mad på panden, jamen så handler det om ikke at gøre det for ofte, men vi kan sagtens spise stegt mad et par gange om ugen, men vi bør altså også tænke i, om vi kan koge eller ovenbage vores mad i stedet for. Lige et tillægsspørgsmål. Nu var vi omkring grøntsagerne. Der er jo mange gange, man ikke er helt vild med de der grove, rå grøntsager. Hvad vil du sige om det? Jeg vil sige, at det gør slet ikke noget at spise dem kogt. Det handler bare om, at man ikke putter alt for meget vand på. Det, der sker ved kogning, er, at man frigiver mange af bindingerne i grøntsagerne. Så selvom man selvfølgelig mister lidt vitaminer og mineraler, jamen, så bliver de nemmere optagelige for os. Så det er noget fjol at sige, at man kun kan spise ting rå, og de er mest næringsholdige. Fordi sådan en gulerod, som vi kiggede på før, jamen, når man koger den, så frigør man mange af bindingerne i guleroden, som gør, at det beta-karoten, A-vitamin, der er i guleroden, bliver nemmere at optage for os. Faktisk flere 100%, hvis vi spiser den rå. Så vi skal slet ikke have dårlig samvittighed ved at spise kogt grønt, og heller ikke frossen grønt. Det vil jeg også spørge om, fordi det er jo også nogle gange, det er jo nemmere at købe en pose, og det kan man godt forsvare. Det kan man sagtens, specielt fordi, at hvis vi sådan skal se på, hvor vi bor henne, jamen der er jo nogle måneder om året, hvor vi slet ikke kan dyrke grøntsager friskt. Og så er det egentlig sundere, at vi tager grøntsager, der trods alt har vokset naturligt på markerne og bare har været løst frossent, end at vi køber noget, der er opvokset i drivhus eller måske slet ikke er i sæson. Så jeg er stor fortaler for frosne grøntsager. Ja. Og det sjette kostråd, det hedder velmager mejeriprodukter. Hvad vil du sige om det? Jamen det handler om vores mælk og vores ost. Så det man gerne vil ned på, det er under 0,7% fedt i vores mejeriprodukter. Så det vil sige, at man drikker minimælk eller skummemælk eller kernemælk. Og når man så vælger sin yoghurt eller sin A38, jamen, så er man også under de 0,7% fedt. Det kan man godt finde i en A38 eller i det nye islandske mejeriprodukt, det der hedder skir eller skyr. Så det handler altså om at holde det mært.
Her tror jeg, at man skal finde sin balance. Selvfølgelig må man spise fed ost. For ost, der hedder det maks 18% fedt. Og egentlig så burde det jo så Gavdagen og Brien og alle de smagfulde oste ryge på den konto. Men her tror jeg også, at man skal sige, at det er per uge, man kigger på det og siger, at okay, så vælg nogle federe oste et par gange om ugen, og så vælg nogle mere mejeriprodukter. Anbefaling er 1/4 til 1/2 liter om dagen, så det er egentlig ikke så meget. Men man må også gerne spise en skive ost som supplement. Drikker man slet ikke mælk, så kan man skrue lidt op for osten. Spiser man slet ikke ost, så kan man skrue lidt op for mælken eller for yoghurt. Ja. Nu siger du yoghurt. Jeg kan godt lige tænke mig at spørge, hvordan er det med det der yoghurt med frugt? Hvordan er det? Selvfølgelig skal vi kigge på sukkerindholdet, for det er jo det, der kan være problemet i yoghurt. Men der findes også mange yoghurter efterhånden, der har nøglehulsmærket. Så det handler egentlig om at sige, at hvis man vil have den yoghurt, der har mindst sukker, så kig efter nøglehulsmærket. Og ellers skal vi også sige igen alt med måde. Hvis det er den måde, man får sine mejeriprodukter, og mejeriprodukter er jo vores gode kilde til kalk, og det er en god kilde til proteiner, så jeg synes, det ville være synd at fravælge dem, hvis det er fordi, man synes, de er for sure i smagen, og man godt kunne få det ned, hvis det var jordbær-yoghurt. Så vil jeg vælge den jordbær-yoghurt, hvis det var alt eller intet, vi snakkede, og så i stedet for at spare på sukker og andre steder. Ja. Så i hvert fald mejeriprodukter, det skal man ikke... Skal man ikke undlade på grund af, at man er bange for sukkerindholdet. Der er måske 10 gram sukker per 100 gram, og vi må få omkring 50 gram sukker per dag. Så altså, hvis man nu ellers er god til at spare på sukker andre steder, så kan man sagtens tillade sig at brænde de 10 eller 20 gram af i sin morgenyoghurt. Ja, og det næste, det syvende, det hedder, spis mindre mættet fedt. Fordi der er måske et sted, hvor danskerne skulle prøve at sætte ind. Som jeg sagde, så er der 3 kostråd, der handler om det samme. Og både det med mejeriprodukterne og med at vælge med, at kød handler om at spare på mættet fedt. Det er det fra dyrene. Så altså, når vi har et kostråd, der er konkret til at spare på mættet fedt, jamen, så handler det om, at vi hellere skulle vælge nogle oliebaserede. Mættet fedt er kendt for at påvirke vores kolesteroltal, og et forhøjet kolesteroltal, det kan være en indikator for hjertekarsygdom. Så det er klart, at vi skal ikke trigge sådan et kolesteroltal alt for meget med at spise store mængder mættet fedt. Omvendt så tror jeg igen også, at man skal sige, at selvfølgelig handler det om de gode valg i hverdagen. Og sige, at når vi steger, skal vi helst stege noget, der er så flydende som muligt. Så det vil være olierne eller oliemargarinerne. Hvis man er i tvivl, om man har et mættet fedtstof i hænderne, så sætter man det i køleskabet. Hvis det stivner, så har det et højt indhold af mættet fedt. Hvis det forbliver flydende, så er det altså umættet fedt, vi har med at gøre, og det er det, vi skal have mest af. Nu sagde du olie. Er der noget, du vil trække frem der? Fordi der er jo diskussion omkring... Ja. Olivenolie, rapsolie og så videre derhenne. Det kommer an på, hvad man skal bruge olien til. Hvis du skal stege, så skal du vælge noget, der kan tåle høje temperaturer. Og det kan olivenolie og rapsolie. Der er også mange, der snakker kokosolie, men kokosolie har rigtig, rigtig højt indhold af mættet fedt. Og hvis man sætter en kokosolie i køleskabet, så bliver den altså også hård. Og det er fordi, at den har nogenlunde samme mættet fedtindhold som smør. Så det er altså ikke en af de olier, vi skal vælge meget af, men rapsolie og olivenolie vil være gode all-round olier. Vi kan sagtens bruge alle de andre, bare ikke til stegning. Så vil vi bruge dem i en god olieeddikedressing eller hen over en salat. Hvad med light-produkter, når vi taler fedt? Jeg tænker også på mayonnaise og remoulade og sådan noget. Jeg tror, det kommer an på, hvor meget vi bruger. Fordi at generelt vil jeg synes, at det var synd at snyde sig selv for en god mayonnaise, hvis det er noget, man bruger en stribe af på en æggemad, eller hvis det er noget, som man bruger under brødet en gang imellem. Man kan jo bruge mayonnaise for eksempel som et alternativ til smør. Så der er nogle sundere fedtstoffer i. Det er jo lavet på olie og æg, frem for smør, der er lavet på mælkefedt. Så altså, jeg synes, at alt er med måde. Hvis der er noget, man spiser ofte, så kan det godt være, at der er grund til, at man skærer ned på kalorierne, og derfor vælger en light version. Men hvis mayonnaise er noget, man bruger 5 gram ad gangen, så vil jeg vælge den rigtige. Okay, et godt råd. Så kan man ligesom overveje... Det er igen det her med at få balancen og sige, at jeg tror ikke, der er noget, der er godt i store mængder. Så lidt af det hele giver plads til det hele, men hvis man vil spise store mængder, hvis der er mayonnaise på alting, jamen så kan det godt være, at man ikke kan tillade sig det i forhold til energiindholdet, og så må man vælge en light. Ja, okay. Så er der det 8. spis mad med mindre salt, og det er jo et af de nye. Ja, det er også et af de sværeste. Ja. Der er salt i stort set alt, hvad vi køber færdigproduceret. Ja. Og det er jo fordi, at salt er et konserveringsmiddel. Mange tænker, hvorfor søren skal vi have det? Kan vi ikke bare fjerne det? Jamen salt er faktisk med til at forlænge, hvor længe tingene kan ligge nede i supermarkedet. Det er jo godt for producenterne, fordi hvis vi skulle lave rugbrød hver anden tredje dag, som producent Schulstad eller Kåberg, jamen, så ville det blive en dyr forretning for dem. Ja. Så salt forlænger, hvor længe rugbrød eller kødpålæg kan holde sig, og så er det bakteriedræbende. Så det er også noget med at sige, at hvis ikke der var salt i vores mad, så ville vi få langt flere fødevarebårne infektioner, fordi der ville være mange flere bakterier, der kunne leve i maden.
Så salt er smart, men salt er også farligt for os, fordi at hvis vi spiser meget salt, så får vi forhøjet blodtryk og igen hjertekarsygdom. Ja. Vi skal have en teskefuld om dagen. Det er ingenting. Nej. Hvis man kigger på sådan et produkt, som jeg har taget med i dag, sådan en kop nudler her, så er der faktisk 5 gram per 100 gram. Der er kun 65 i den her. Men det betyder, at hvis man tog sådan en her til en frokost eller til et mellemmåltid, så havde man fået 2,5 gram salt. Der er også cirka 1 gram i en runden om rugbrød. Så altså, hvis vi skulle have vores fuldkorn, som vi snakkede om før, med 75 gram fuldkorn fra 3 skiver rugbrød, så ville vi også få 3 gram salt. Så de 5 gram, de flyver hurtigt, fordi der er også 0,5 gram salt i en skive ost, der er 0,5 gram salt i en skive kødpålæg. Så de der 5 gram, jamen de kan være brugt i en frokost, en typisk frokost med 3 halve med ost eller kødpålæg. Så er vi måske oppe i, at det er det, vi må spise på en dag. Og så er det altså svært også at spise morgenmadsprodukter, der er tilsat salt, eller købe en færdig sovs eller en dressing. Så de fleste af os spiser en 7-9 gram salt, og det er jo altså næsten 100% for meget. Ja. Hvordan kan man som forbruger prøve at sætte ind for at nedsætte sit saltforbrug? Det handler om desværre at lave så meget fra bunden som muligt, fordi de største kilder til salt, jamen det vil være ost og pålæg og brød. Ja. Så kan man bruge rester fra aftensmaden? Kan man tage resterne af et kyllingebryst og bruge i skiver til pålæg? Eller kan man have skiver af steg? Eller lave sin egen pålægssalater? Tun i vand rødt op med lidt mayonnaise vil være langt mere saltfattigt end at spise en skinke og ostemad. Ja. Så jo mere man kan lave fra bunden, desværre, jo mere kan man spare salt. Fordi jeg tror, at vi får et problem med at få industrien til det. Og mere end 70% af det salt, du og jeg spiser, det kommer fra industrien, ja, fordi vi køber rugbrød og pålæg. Ja. Jo, men også fastfood indeholder jo meget. Bestemt. Ja. Men altså selv os, der lever sundt og efter kostrådene, selvom vi spiser rugbrød, selvom vi spiser fuldkornspasta, selvom vi spiser en gang imellem magersaucer og dressinger eller mejeriprodukter, jamen det er der, vi får salten fra. Ja. Kunne man gøre det, at man som, hvis man nu selv laver sin mad, at man sådan ligesom overvejer, at man prøver at, selvfølgelig skal der lidt salt i maden, om man kunne få det til at smage, bestemt, selvom man ikke kom så meget salt i. Og det er noget med at bruge nogle andre smagsgiver, så man kan sige, jamen så noget at tænke citronsaft, eller krydderurter, eller sådan nogle ting, som kunne give naturlig smag, uden at give salt, så vil vi altså være rigtig, rigtig langt. Eller bruge peber, eller bruge paprika, noget som kan give noget saft og kraft, uden at vi behøver alt saltet. Ja, og så lad være at vende saltbøssen, inden man har smagt på maden. Præcis, smag til først. Ja, ja, vi kan sagtens være kloge. Og det lignende, det hedder at spise mindre sukker, og der viser det sig jo, at 6 ud af 10 børn og 4 ud af 10 voksne får for meget sukker. Ja, det er jo et af de rigtig store problemer. Hvad er der at gøre her? Jamen, når vi snakker sukker, så snakker vi tilsat sukker. Og der er mange, der bliver forvirret og tænker, jamen gælder det så også sådan en rosinpakke som den her? Nej, for det er jo frugtsukker. Så egentlig regner man ikke tørret frugt med i det her regnskab. Tilsat sukker, jamen det vil være det hvide sukker, det vil være honning, det vil være det, som vi tilsætter for eksempel til vores morgenmadsprodukter, til yoghurten, som vi snakkede om før, til syltetøjet, men så selvfølgelig også det slik, vi spiser. 50 gram er ikke ret meget, og det er det, de fleste af os bør holde os til per dag. Det er 10 teskefulde, så man skal selvfølgelig også tænke over, om man putter en teskefuld på havregrynene, eller om man får for mange jordbærjoghurter, eller for meget syltetøj. Men jeg tror, at det, vi kan gøre, er igen at sige, at hvis vi skal have de søde sager, og det skal vi selvfølgelig have lov til, så lad os prøve at holde det netop ligesom børnene til 1-2 dage per uge, at det er fredagsslik eller lørdagsslik, for at få en balance i det her også. Så altså, sukker er noget, som mange af os får rigtig meget for meget af, fordi det er i mange produkter. Men vi skal ikke begynde at være sukkerforskrækket og vende ketchupen om eller syltetøj. Vi skal selvfølgelig spise lidt af det hele, så man skal ikke blive hysterisk med det sukker, der er. Og det, jeg tror, snyder rigtig mange af, at det måske ikke altid, at man bruger 100 gram. Hvis man vender ketchupen om og siger, åh gud, hvor er der meget sukker per 100 gram. Ja, måske bruger du 10-15 gram oven på din spaghetti. Så det er ikke der, det gør det helt store. Men det er selvfølgelig på det sukker, vi putter i kaffe og te. Det er på det sukker, vi spiser som kager eller slik, at der skal vi helt klart begrænse os. Og hvad er dit råd for de store sodavander og slikposer? Ja. Portionsstørrelserne vokser. Ja. Så det vil også være at sige, at der er ingen af os, der har godt af at spise en hel pose slik på 170 gram. I hvert fald kun en gang om ugen. Så at holde portionsstørrelserne nede, og så ellers prøve at holde det til få gange, fordi så kan man også tage en større mængde. Og det sidste, det hedder drik vand. Og drik vand er jo godt for os, fordi det indeholder ikke noget sukker, det indeholder ikke noget salt, det indeholder ikke noget fedt. Så man kan sige, det er fri fra alle de ting, som kostrådene siger, at vi skal spare på.
Hvis man kigger på vand, jamen så indeholder det jo ikke nogen kalorier heller, så det er ikke noget, vi bliver for tykke af. Og jeg tror også, når kostrådet om at drikke vand er blevet så populært igen, så er det, fordi vi drikker meget andet end vand. Vi drikker saftevand, vi drikker sodavand, vi drikker kaffe med masser af mælk. Så vi får rigtig, rigtig meget energi, mange unødige kalorier i vores drikkevarer. Ja. Alt tæller med i væske, så altså, vi må godt faktisk tælle kaffe og te med i væskeregnskabet. Der er ikke noget vejen for at drikke et par kopper kaffe eller te og stadig regne det med i den 1,5 liter væske, vi skal have om dagen. Men når vi siger, at vand er det bedste, jamen, så er det jo fordi, det heller ikke indeholder koffein ligesom kaffen og heller ikke indeholder salt eller sukker. Hvor meget vil du anbefale, at man skal drikke om dagen? De fleste 1-1,5 liter, men det kommer også an på temperaturen. Hvis man har en dejlig varm sommerdag, så er der intet vejen for, at man måske drikker 2 eller helt op til 3 liter. Har man gået eller løbet en tur, så skal man også drikke mere. Og man skal ikke være tørstig. Så hvis man føler tørst, så skal man drikke. Men man skal også kikke på, hvordan man har det. Hvis man drikker så meget, så man skal rende på toilettet en gang i timen, så er det helt klart for meget. Så alt med måde. Og det er faktisk farligt at drikke for meget vand. Så det er også vigtigt at finde balancen, fordi når man går på toilettet og tisser ofte, så skyller vi også nogle af de vigtige næringsstoffer ud. Vi taber nogle mineraler og nogle salte, som vi faktisk kan komme i underskud af. Så altså i værste konsekvens, så kan man dø af at drikke for meget vand, fordi man skyller sin salte ud og faktisk kan få hjertestop. Så igen, der er ikke nogen af kostrådene, der har godt af, at vi tager for meget af dem, men bestemt heller ikke for lidt. Nej. De korte og lange har vi nu været igennem kostrådene, og så er der jo været de der kampagner. Du har selv nævnt, hvad hedder det, nøglehul, og du har nævnt fuldkornsmærket. Ja. Og hvad mener du om de nye varefaktorer? Jamen altså, jeg synes jo, at det er rigtig fint, at vi har fået de her mærker, fordi det giver den her rettesnor, som mange er så svært ved. Hvis man kigger på varedeklarationer, jamen for det første skal man læse brillen frem, ikke? Der er jo rigtig, rigtig mange ingredienser at holde styr på, og jeg tror, at mange bliver trætte og forvirret og tænker, kan det virkelig passe, at jeg skal vide, hvor mange kilo joule og kalorier og salt og sukker? Nej, fordi hvis man har sikret sig, at de her mærker sidder på, jamen så er det altså ifølge kostrådene, og så kan vi sådan set godt være sikre på, at det er et godt produkt. Ja. Så har du skrevet denne her bog, 10 kostråd til familier, og der lægger du meget stor vægt på, at man skal prøve at inkorporere kostrådene i vores menu. Kan du sige kort lidt om det? Jeg tror, grunden til, at jeg valgte at illustrere kostrådene med familier, det var for at gøre dem nærværende. Jeg tror, at det er noget nemmere at forholde sig til kostrådene, hvis det er Ane og Uffe, eller det er Julie og Jakob, eller det er Jonas og Christina, som fortæller, jamen sådan løser vi udfordringen. For det, der gik igen, når jeg sådan snakkede med venner og familie og mit netværk omkring kostråden, det var, at de sagde, at de er så kedelige, Stine, hvor den søren. Altså, hvordan skal vi få dem ind i vores hverdag, hvordan skal vi bruge dem? Så jeg tænkte, jamen, hvis jeg kan få 10 familier til at fortælle, både hvad de synes er godt for kostråden, men så sandelig også, hvad det er svært, så bliver det nemmere at snakke og komme omkring. Fordi hvis jeg viste 10 glansbilleder, prøv at se, de laver alle 10 kostråd hver dag, så var der ikke nogen, der gad læse det. Så det her handler om at se styrker og svagheder i kostrådene og illustrere dem med rigtige levende mennesker, voksne og børn, der lever efter kostrådene. Og der kan man altså få nogle gode råd i den her bog. Ja. Jeg vil godt lige til sidst spørge, der er jo en anden ting. Hvordan kan man hjælpe folk til at ændre vaner? Jamen altså, vaner er jo rigtig, rigtig svære at gå til, fordi vi gør jo ikke ting, hvis vi ikke kan lide det. Så jeg tror, at det handler om, at hvis vi skal ændre noget, så skal vi koble det på noget, vi gør i forvejen. Så altså, hvis vi er rigtig gode til at drikke kaffe, så er det måske at stille det glas vand, vi burde drikke ved siden af kaffekoppen. For hver gang vi så tager en tår kaffen, så bliver vi mindet om, at vi skal have det her vand også. Så altså, koble det på noget, man gør. Og også at få hvad hedder det, til aftensmåltid, få brugt y-tallerkenen, eller få brugt nogle håndgribelige ting, hvor man ikke skal til at gøre noget ud over det sædvanlige. Så jeg tror, at ændre vaner handler om at tage små skridt i den rigtige retning. Vi lever ikke efter alle 10 kostråd hver dag, men kan vi bare få en kop kaffe erstattet med et glas vand, kan vi bare få en gulerod mere, så er det altså de her skridt, der gør, at vi kommer i en sundere retning. Skal det være dit sidste råd til seerne? Ja. For at de skal ligesom prøve at få disse kostråd ind i deres daglige menu? Bestemt. Tag et lille skridt, vælg et af gangen, og helt klart vælg det, der vil have den størst mulige virkning i dit liv. Så altså, hvis man aldrig er vant til at spise fisk, gå ned og køb en dåse tun, start der. Hvis man slet ikke er vant til frugt og grønt, jamen så er det at gå ned og lade sig inspirere. Ja, der er tilbud nok. Det må man sige. Og jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville komme, og jeg vil sige endnu en gang, her er masser af gode råd i den her bog. Og til seerne, tak for nu og på gensyn.